Ja, det er skrive dansk. Er vi klar? Hæfte G. Ja, så. Godt. Er vi så småt ved at være klar nu, så? Nu så går det efter. Så siger jeg, og mig vil ikke sige, nu så er vi ved at være, så er vi ved at være klar. Godt. Ja, nu siger jeg, nu er vi klar. Er I klar til, at jeg siger nu, så tager vi. Godt, jeg siger, er vi... Så. Godt. Det siger jeg nu. Godt. Ja. Så kan vi godt så småt starte. Ja. Fint. Hvem har mest lyst til at starte op på side 9? Hvem har mest lyst til at starte der? Er der en, der har lyst til at... Så. Nu siger jeg nu, og så starter en eller anden. Vi kan bare tage en helt tilfældig. Hvem har lyst? Helt tilfældigt. Så. Det kan godt gå hurtigere, det her. Side 9. Har alle side 9? Godt. Så kan vi starte. Nu siger vi nu, og så starter vi, når jeg siger det. Godt. Nu. Godt. Så hører vi os i det. Hvem har det? Er nogen, der har det på side 9? Godt, så sætter vi os. Så er vi ved at være klar nu. Så småt. Fint. Hvem kan så starte op her på side 9 er det, vi er kommet til? Godt. Så. Hvad så? Så nu siger vi nu. Nu, så kan vi godt starte. Vi kan også ringe over side 9. Og så starter vi med side 10. Side 10 er side 10 bedre. Undskyld, er side 10 bedre at starte med? Er det bedre, hvis vi starter med den side? Det går med det bedre. Godt. Op og stå. Kom. Stille. Helt stille, ja. Sæt jer stille ned. Stille. Sådan, ja. Ja, jeg har fået lov at overtage timen som et lille eksperiment, og jeg kan sige så meget, jeg er for så vidt nem at have med at gøre, hvis I vil yde jeres. Hvis I arbejder godt og flittigt den time, så skal jeg de sidste 4 minutter læse et lille afsnit fra bogen En jødedreng på Jesu tid. Ja. Planen var, at vi der skulle høre lidt om Amerikas byer. Jeg ved ikke, om I har været om af Amerikas byer. Jo, så småt. Så småt. Hvis vi starter for oven nordpå, der har vi... Er der nogen, der kan se, hvad der står her? Kan du se det? Ja, Winnipeg. Winnipeg, ja. Og går vi sydpå, så har vi her... Kan nogen se det? Ja. Duluth. Ja, en gang til højre. Duluth. Duluth, ja, ligger der. Og så går vi ned over til de store byer, der ligger herover. Vi har Philadelphia, som ligger der. Baltimore. Washington. Det er jo de store, dynamiske byer, som vi hører så meget om. Og vi har helt... Hvis vi går længere sydpå, så har vi en by, der ligger der. Hvad hedder den? Ja. Hvad sagde du? Birmingham. En gang til. Birmingham. Jaha. Prøv lige at komme herop. Tid stille! Se. Byen ligger... Kan du selv finde byen? Ja, og hvad står der? Birmingham. Hvad er det? Prøv lige at blive heroppe. Der er en, der hedder Birgit. Hvem er det? Det var dig. Og en, der hedder Birger, kan jeg se. Det var derovre, ja. Hedder du Birgit? Hedder du Birger? Hedder Birger og Birgit. Hvad står der så her? Hvad hedder byen så? Birmingham.
Du prøver at stave den. B-I-R. Vi prøver at tage den i kor. Vi inddeler i stavelser, det har I formentlig lært. Har de den det der? Ja, ja. Kom. B-I-R. Beer. N-I-N-G. Ming. Beer. Ming. H-A-M. Ham. Kan vi hermed få slået fast, at der står Birmingham og ikke Birmingham? Det hedder også en børmand og ikke en birmand, ikke så? Hvad var det, du gjorde, Danne? Kom her. Ja, bliv her bare, bliv her bare. Hvad var det, du gjorde? Jeg skal lære dig en række tunge, skal jeg. Kom herhen, så alle kan se. Kom herhen og se. Sådan her. Og se. Længere ud. Ja, kan du? Mere nu. Ja, det er en grim skik at række tunge, men skal det gøres, så skal det gøres ordentligt. Det er det. Det er det. Kan I stille tage papir og blyant frem? Uden de helt store sværslag. Og så skriver vi byerne, som de unge mennesker herovre har skrevet op til os. Winnipeg, Duluth, Philadelphia, Baltimore, Washington. Jeg tror, vi skal have Houston med, altså. Houston ligger her nede. Det er sådan de betydeligste byer. Dem skriver vi ned 5 gange. Og derefter kan vi så snakke videre om dem. Ja, værsgo. Ro. Ikke arbejde i den der. Hvor har vi lært meget i denne time?